velkommen til den her video. Det er den allerførste video, jeg laver i dag, så jeg håber, at I nyder den. Og jeg har faktisk tænkt mig at lave en hardcore-serie som den første video, og jeg tænker ellers bare, at vi skal gå i gang. Jeg havde også lige lavet en, men det er døde, så jeg tænkte bare, at jeg skulle starte om. Som man kan se, gør jeg ikke noget andet. Det er hardcore. Men vi ses ellers, når jeg kommer. Okay, så er vi inde. Jeg er lidt ny til fjernsyn, så jeg tror godt, I kan se, at jeg spiller på fjernsyn, så jeg er nok lidt dårlig. Min gamle telefon, eller min telefon gik i stykker, så jeg kan ikke rigtig længere spille på den. Jeg kan ikke få Minecraft på min computer, så ja, det er bare Minecraft fjernsyn. Milo. Fanden. Milo, se. Ja, jeg har en lille fugl. Ja. Jeg skal derinde. Vi ses. Ej, hvorfor lukkede jeg ikke døren? Så kommer storesøster, og så kommer en lille søde Milo. Han er kun 1 måned. Han er kæmpe. Oh my god, der er allerede jern. Okay. Okay, jeg kan godt mange gange med at lagre det igen. Undskyld, hvis der ikke kan høre mig trykke på mange knapper. Altså. Sådan lidt, når det controller. Og skål. Ej, jeg får en flyvende start. Ej, hvor fedt. Jeg tænker bare lige, at jeg tager en... lige så... At I kan se... Eller... Ja, nu er jeg jo helt ny, men... ja, lad mig bare sige... jeg går lige... Jeg samler lige ressourcer, så kan vi se jer igen. Så har jeg minet i cirka 5 minutter. Og... ja, lige nu skal jeg bare lave nogle våben og sådan noget, så ja, jeg kommer igen lige. Så har jeg lavet våben og det hele, og jeg tænker egentlig bare at gøre sådan der. Ej, jeg skal lige. Ej, jeg havde en musse foran. Ej, hvor irriterende. Men vi har altid backup, så det er godt. Godt nok. Jeg så lige min ting i orden, så ses vi igen. Så har jeg lige ryddet lidt op, og jeg tænker lige hurtigt, at jeg skal have noget mad. Babygris! Dø! Græs for fanden, dø! Så. Få. En uld. Jeg vil kalde dig for Svend. Så lille Svend. Ej, irriterende, at det ikke er nat. Yes, nej, vi skal også have en seng. Så har jeg på en måde tænkt mig, at vi skal bygge et hus derude i vandet. Der. På et tidspunkt i hvert fald. Så nu har jeg lige lavet et lille speed på en måde. Jeg ved ikke, hvad man kalder det, men for i hvert fald bare hugger en masse træ. Så vi ses, når jeg lige har fået, lad os sige, en stik. Lille baby donkey. Ej, den er jo nussy. Nå, men ja. Videre til trappen. Jeg har lige trappet nogle flere dyr, så jeg tænker egentlig bare, at vi laver lige en lille bitte hurtig seng. Inden da vi dør. Det er jo ikke os, der skal dø, når det her er hardcore.
Så, ja. Så inden jeg kommer lige til at skrive. Jeg lukker bare lidt døren. Så er det der, jeg har allerede skaffet 32 stykker træ, og jeg ved ikke rigtig, om det er nok, så jeg tager lige lidt mere. Man kan jo aldrig få for meget træ. Og vi ses igen. Ja, så er jeg lige i gang med at lave noget mad, så når jeg har fået hele 60 stykker jern. Nej, 60 stykker træ. Eller 60. Nå, det var, jeg har brugt 4 på den der, så ja. Men jeg tænker egentlig, at jeg vil slutte videoen af for her. Håber jeg, at I synes godt om den, og jeg vil gerne have, at I skal kunne like og subscribe. I må meget gerne like og subscribe, og håber, at vi ses næste video.